det var sådan en anspændt start, og de spiller ikke sammen normalt, og vi har fået at træne lidt runder her i SIF inden, og det har overhovedet ikke lykkedes, som spiller Nord. Så det fungerede okay i dag, og så stavede han. Spiller godt. Lidt nervøs til sidst, men... Det var også, en stor mulighed for mig at prøve at spille sammen med sådan en erfaren spiller, som spiller Nordliv, så det er også meget lærerigt for mig at prøve det her, så det er jeg rigtig glad for. Jamen, hvad er egentlig grundlaget for den her parring, hvis man skal kalde det den, til lejligheden? Det er for primært at hjælpe David og give ham nogle råd og nogle erfaringer og for at få nogle flere kampe. Og så for mit vedkommende er det for at komme i bedre form, fordi vi har de her ligakampe, og jeg har haft travlt, jeg er blevet far, og der har været meget fuldtidsarbejde og et nyt liv, så for mig gælder det om at få nogle kampe i benene og få trænet. Og så for mig så er det rigtig god træning, det er kampe, vi ikke får ned i klubben, og så det er rigtig godt for mig. Ja, og også at tage frem til en trænerbeslutning, og med til det her for at se, hvordan vi vil spille mod de bedste spillere, kan man sige, for at vores træner kan se det, så... Det er også godt, og jeg er selvfølgelig glad for det. Super. Så hvad er ambitionerne her ved DM for jer to som par? Jeg tror, vi tager en kamp ad gangen. Næste kamp er vi ikke favoritter. Jeg tror, vi er lidt favoritter i dag i den her kamp. Og heldigvis så vandt vi, men de spillede godt. Og det var ikke nemt, men jeg følte lidt, at vi var favoritter. Og heldigvis vandt vi. Næste kamp er de favoritter, men hvis vi spiller rigtig godt, kunne det være sjovt at tage et sæt. Og vende med måske en kamp mere. Ja.